Justin Bieber er en af de allerstørste af nutidens stjerner, som har været igennem meget i løbet af hans karriere. Jeg har derfor i dag 10 ting, du ikke vidste om Justin Bieber. Justin Drew Bieber blev født den 1. marts 1994, hvilket gør ham 23 år gammel i dag. Han opvoksede i byen Stratford i Canada sammen med sin mor Patty Mallet. Justins far Jeremy Bieber var tidligere MMA-kæmper og havde gjort forskellige ulovlige ting som grov vold. Justins mor havde heller ikke haft den reneste fortid med stofmisbrug, tyveri og hærværk i en alder af kun 14 år. Man kan ikke helt vide hvorfor, men de to forældre splittede op kort tid efter Justins fødsel, så Justin så mest hans mor i løbet af hans barndom. Justin var glad for musik i en tidlig alder. Allerede da han fyldte 2 år, fik han et lille trommesæt, som han ifølge moren spillede så meget på, som han kunne overhovedet. Han begyndte også senere at synge og optræde. Her optog Patty Justin optræde og synge derhjemme, som senere skulle starte hele hans karriere. Den første video Patty uploadede var da Justin optrådte med sangen So Sick af Neo tilbage den 19. januar 2007, så da Justin var kun 12 år gammel. Efterhånden blev Justin populær her på YouTube og blev kontaktet af Scooter Braun, en amerikansk talent manager, og arbejdede kort tid efter sammen med Scooter og Usher. Gennem de to fik han kontrakt hos dengang The Islands Def Jam Music Group, som producerede Justins første single i 2009, One Time. Singlen var med det samme en succes i den forstand, at den fik hits. Allerede 6 måneder senere blev hans første EP My World udgivet. 7 af sangene på EP'en ramte top 100 Billboard Hotlisten dengang, så man må sige, at EP'en var meget succesfuld. I marts året efter udgav Justin Bieber det fulde album My World 2, som blandt andet indebar nummeret Baby. Justin Bieber blev med det samme kendt i hele verden efter dette, men en kæmpe del af det var ren had. Det ses blandt andet på antallet dislikes på sangen Baby, som selv til den dag i dag har langt flest dislikes af alle videoer på hele YouTube. Men albumet var endnu mere populært end hans EP, da det var det bedst sælgende album i mange lande over lang tid dengang. Justin Bieber var nu et veletableret navn over hele verden, både i godt og i dårligt lys. Han gik nu i gang med at arbejde på filmen Never Say Never, en film om hans barndom, skabelsen af My World og musikturnéen dertil. Lidt under et år senere udgav han sin første julemusik ved udgivelsen af Under the Mistletoe. Den næste store udgivelse af Justin Bieber var singlen Boyfriend udgivet i 2012, hvor han kort tid efter udgav albumet Believe, hvor i hittet Boyfriend også var. Nu startede hans største musikturné nogensinde. Han spillede koncerter og lavede andre forskellige ting indtil 2015, hvor han udgav albumet Purpose, som indeholder nogle af de største hits han nogensinde har lavet, blandt andet Sorry, Love Yourself og What Do You Mean. I løbet af hans karriere blev hadet mod Justin mindre, og omkring denne tid var meget af det had han tidligere havde oplevet borte. I forbindelse med udgivelsen af Purpose startede hans hidtil største musikturné, Purpose Tour. Den startede den 9. marts 2016 og endte for nylig med den sidste spillede koncert den 2. juli 2017. Justin Bieber er en af de allerstørste i dag, og hvad han i fremtiden kommer til at bringe, kan ingen vide. Purpose Tour sluttede som sagt for nylig. Det blev offentliggjort på Biebers Facebook-side den 24. juli. Grunden til den pludselige beslutning er ifølge opslaget grundet uforudsete omstændigheder. Men den grund, som alle de store amerikanske medier skriver om, er fordi at Justin vil starte sin egen kirke. Justin har sagt, at han sluttede musikturnéen et par måneder før, fordi det var for hårdt for ham, og at han var for udmattet. Han har også sagt, at han gerne vil tilbage til de religiøse værdier, han engang havde. I løbet af den sidste tid på hans musikturné Purpose Tour har han angiveligt lært de folk, som er tættest på ham, om kristendommen og advaret dem mod det onde, som industrien har vist ham. Men at han vil starte en hel kirke er ikke noget, han selv har sagt, men et rygte startede en reporter fra Today Extra. Men hvem ved? Justin Bieber har mange andre talenter end bare at synge. I forhold til musik kan Justin spille mange forskellige instrumenter og har lært sig selv det meste af det han kan. Han kan spille guitar, trommer og klaver, som han også har spillet flere gange til nogle af hans shows. Han kan også spille lidt trompet, dog ikke lige så godt som de andre 3 han kan. Han kan også stå på skateboard og lave diverse tricks. Og da Justin er Justin, kan han ikke undgå at tiltrække et stort publikum, selv bare når han vil stå lidt på skateboard. Noget andet specielt Justin kan, er at løse en Rubik's Cube, og endda ret hurtigt. Han har gjort det et par gange på fjernsyn, blandt andet på James Cordens Carpool Karaoke, men det hurtigste han nogensinde har gjort på tv, var da han løste en Rubik's Cube på lidt over 1 minut. Justin Bieber er også meget glad for wakeboarding, hvor man bliver trukket af en båd, mens man står på et board. Dette er han også meget god til. Justin Bieber er bag mange af de allerstørste hits. Hans mest populære sang nogensinde er Sorry fra albumet Purpose. Sangen er den 3. mest sete sang på hele YouTube med over 2,6 milliarder visninger. Bare på top 50 over de mest sete sange,
så har Justin Bieber hele 4 singler. Selve albumet Purpose solgte over 600.000 eksemplarer på bare første uge efter udgivelsen, og over 3 millioner på hele året. Selv den dag i dag er han med i 3 sange, som ligger i top 10 på Spotifys Global Top 50 liste. Her har Despacito remixet især været på toppen i lang tid. Når man er så kendt som Justin Bieber, er det svært at lave noget som helst overhovedet, uden at tonsvis af paparazzi følger efter en. Det har skabt mange episoder, hvor Justin har kaldt paparazzien virkelig grimme ting, og så er man en gang imellem også langet ud efter nogle af dem. Men han er dog tit meget tålmodig i forhold til bare hvor meget paparazzi som følger efter ham hele tiden. En af de mest kendte episoder Justin havde med paparazzi var, hvor en englænder råbte, at han skulle skride tilbage til USA og kalder ham forskellige grimme ting. Justin stiger sig ud af bilen og langer ud efter ham og siger, at han vil fucking smadre ham, men bliver holdt tilbage af en af sine bodyguards. Dog var der helt for nylig en ny episode, som har fået rigtig meget medietid. Denne gang var Justin til kirketjeneste et sted i Beverly Hills, og som altid står en kæmpe gruppe paparazzier uden foran og venter på ham. Justin holder sig i ro, stiger ind i sin bil og gør klar til at køre. Men da paparazzierne er så mange og ikke altid er så gode til at gøre plads, og Justin selvfølgelig gerne vil køre, kommer Justin til at ramme en af fotograferne, som står foran hans bil. Justin stiger ud af bilen og assisterer den ramte, mens politi og ambulance kommer. Den påkørte laver senere en video lige inden han skal til røntgenbilledet, hvor han forklarer, at uheld sker, og at Justin ikke mente noget ondt og stadig er en god dreng. En så stor superstjerne som Justin er, tjener rigtig mange penge. Ifølge Forbes tjener Justin Bieber omkring 83,5 millioner dollars om året, svarende til 529,7 millioner kroner om året. Dog er dette tal lavet på baggrund af hans mange optrædelser på hans Purpose Tour, som jo nu er stoppet. Men han tjener også penge på mange andre forskellige måder. Selvfølgelig al hans musik, samarbejder med andre kunstnere, merchandise, kampagner som den har lavet med Calvin Klein og meget andet. Med så mange penge har Justin købt en masse superbiler, haft kæmpe shoppingture, har et kæmpe luksushus i Los Angeles og kan købe stort set lige det han har lyst til. Tilbage i 2014 blev en artikel skrevet, hvor det kom frem, at Justin brugte mere end 1 million dollars om måneden på mange forskellige ting. Hvor meget han bruger i dag, det vides ikke. Justin Bieber har i tidens løb haft en masse forskellige kæledyr. Hans første kæledyr var hunden Sammy, som i dag er død. Det næste kæledyr Justin havde var slangen Johnson, men den havde han ikke i lang tid, før han solgte den til velgørenhed og lever nu i en zoologisk have. Det næste kæledyr var hamsteren Pack, som Justin havde i et par måneder, indtil han gav hamsteren til en fan, som stod på forreste række til en af hans koncerter. Han havde også en abe ved navn Molly, som blev konfiskeret, da han var i Tyskland, fordi han ikke havde alt det papirarbejde, som det krævede at have en abe med ind i landet. Han kom dog ikke tilbage senere for at hente aben. Han havde også på et tidspunkt en bulldog, som han gav til sin far. En anden hund, som han også gav væk, var hunden Todd, som var syg, da han gav den videre til en af sine dansere, men hun fik senere pengene gennem en GoFundMe, så hunden kunne få den nødvendige behandling. Og i dag har Justin Bieber så en hund, han har haft i ret lang tid, ved navn Esther. Da Justin var på sin turné Purpose Tour, spillede han koncerter i mange lande i hele verden. En af de lande, som han originalt også skulle spille i på denne tur, var Kina, hvor han havde optrådt tilbage i 2013. Men på grund af dårlig opførsel, herunder hans tur på den kinesiske mur, hvor han blev båret af sine bodyguards, har Justin Bieber ikke længere tilladelse til at optræde i Kina. Det har Kina gjort, fordi de ikke ønsker at have dårlig opførsel ved forskellige musikoptrædelser, og derfor måtte bandlyse Justin Bieber på grund af hans tidligere opførsel. Justin Bieber har arbejdet sammen med rigtig mange af de største inden for musikkens verden. Allerede i starten af hans karriere var Ludacris med på en sang Baby. Siden det har han arbejdet sammen med superstjerner som Nicki Minaj og Beauty and the Beat, Skrillex med Where Are You Now, DJ Snake, Let Me Love You, DJ Khaled, I'm The One, og faktisk også den danske Mø i sangen lavet Major Lazer, Cold Water. Der er også en masse andre store kunstnere, som ikke er nævnt, men listen er meget lang. Justin Bieber har mange gange været i problemer. De ting han har gjort, har dog mest været for 2 til 3 år siden. I starten kom han ofte i problemer med sikkerhedsvagter, og nogle gange endte det ud i mindre slagsmål. Han havde også engang angiveligt malet graffiti på et hotelværelse. En gang kastede han også æg på en nabos hus, hvorefter politiet søgte det hus han befandt sig i, hvor hash og receptstoffer blev fundet. Og da han besøgte det historiske Anne Franks house, skrev han i gæstebogen, at han håbede, at hun ville være en belieber, hvis hun levede den dag i dag, hvilket gjorde mange rigtig sure. Og så i 2014 i Miami blev han opdaget af politiet i at køre ulovlig gaderæs i en lånt Lamborghini, mens han havde røget pot, taget stoffer, havde drukket alkohol, kørte med et udløbet kørekort og var modvillig over for politiet.
Det endte med at han blev arresteret og sad i fængsel i et par timer, hvorefter han blev løsladt ved betaling af $2.500. Det var det om Justin Bieber i dag. Hvis du kunne lide videoen, så husk at smide et like på den, og subscribe til min channel for at se mine næste videoer. Hvis du har en idé til en af mine næste videoer, så kan du skrive dem nede i kommentaren, ellers så kan du skrive hvad du synes om den her. Her på skærmen kan du se nogle af mine tidligere videoer, ellers så ses vi bare i den næste video. Ses.